Vi har om kondylomer, også kaldet HPV-virus. Kondylomer eller kønsvorter er en kønssygdom, som skyldes infektion af HPV. HPV kan inddeles i forskellige undertyper. Nogle undertyper er mere hårdføre over behandling end andre. Kondylomerne kan være flade eller stilkede eller blomkålslignende vorter, der forekommer typisk på kønsdelene eller området omkring endetarmen. Kondylomer er den hyppigste kønssygdom i Danmark, der skyldes HPV-virus. Antallet af tilfælde er steget kraftigt igennem de sidste 30 år. Sygdommen rammer især unge i starten af 20'erne. Kondylomer de smitter typisk igennem seksuel kontakt. Derudover kan de også smitte igennem en fødsel, hvis moren hun har kondylomer. I de sjældneste tilfælde kan de også smitte igennem et håndklæde eller lignende. Det kondylomerne gør ved kroppen er, at de går ind i klitorisen, og så trænger de ind i cellen, og der vil de stoppe udviklingen, og selv ikke stoppe, men for gage. Jeg ved ikke. Vi har lavet en video med, hvor du kan se, hvad HPV-virusen gør ved cellerne, og hvordan du kan få cancer. Det vi ser her er nogle celler, som er blevet smittet af HPV. De kommer op. Vi har lavet en lille video, hvor du kan se, hvad HPV-virusen gør ved cellerne, og hvorfor det er, man får cancer af det. Det vi ser her er nogle celler, som er blevet smittet af HPV. De kommer op fra kvindens skede, og så er de blevet sat ned i noget selvbevarende vand. Den lille bold, du ser der, er HPV-virusen. Den smider noget fake DNA, som er infected, kan man sige, ned i cytoplasmaen, hvor det så lige så stille flyder rundt der. Det vil sige, at de fleste tilfælde bliver strukket ud som her, så det kan flyde lige så stille ind i kernens centrum. Nu er den her fake DNA-streng kommet ind i kernens centrum. Og det er godt, fordi den har sin originale centrum, sin originale DNA, som den skal lave. Så hvis det lige pludselig kommer en helt ny kode ind, så kommer det til at lave rav i den, som du ser her. Den fake DNA-kode hopper ned i den originale DNA-kode, og lige pludselig så er det hele rodet til. E1 og E2 bliver slettet, som du kan se her i de nye koder, hvilket gør det røde, som du ser, flyder tilbage ud i cytoplasmaen og bliver slået sammen med de her proteiner. Og når de sætter sig sammen på den måde, så deaktiverer de deres funktion og gør, at de ikke har en tumornedsættende effekt, hvilket resulterer i HPV-sygdom. Immunforsvaret består af hvide blodlegemer. For immunforsvaret virker optimalt, at det at skelne mellem fremmede mikroorganismer og kroppens egne celler. Det gør... Nej, for helvede med. De hvide blodlegemer er immunforsvaret. For at immunforsvaret virker optimalt og er i stand til at skelne mellem fremmede mikroorganismer og kroppens egne celler, er der fremmede stoffer, der skal til. De egenskaber, der skal til for at kroppen kan skelne mellem disse celler og de fremmede stoffer, er stoffer, der selv sidder på cellernes overflade. Cellerne sammensætter selv en kæde af de forskellige stoffer, og der skal til for, at man udskiller de her forskellige stoffer, som er fremmede for ens krop. Denne stofsammensætning bliver identificeret af de hvide blodlegemer, altså immunforsvaret, og stofferne og cellerne fungerer så som det her forsvar, der ligesom går ind og forhindrer, at der kommer fremmede stoffer ind. Det vil sige, at cellerne de er kroppens egen ID-kort. Processen for en fremmed mikroorganismes indtrængen i kroppen er kompliceret, og det gør, at man ikke går ind og bliver alvorligt syg. Der er mange forskellige celletyper involveret, som har specielle opgaver for at forhindre fremmede mikroorganismer. Det kommer jeg ind på senere. Immunforsvaret har også nogle makrofager, som er ligesom dannet i knoglemarven, og ligesom de andre celler i immunforsvaret. De her makrofager, det er store celler, der bliver frigivet af blodet, og ligesom er sådan, de er lige meget med, hvad de spiser, men det kommer jeg også ind på senere. Immunforsvaret bliver delt op i to forsvar, det uspecifikke forsvar og det specifikke immunforsvar. Det uspecifikke forsvar reagerer på alle fremmede mikroorganismer, og spiser ligesom det hele, fordi de er ukritiske med, hvad det er, det kommer ind, bare det ikke kommer ind i kroppen og gør en syg. Slimhinden i kroppen dækker overflader i organismerne i kroppen, sådan så at
de uspecifikke celler, de ikke selv bliver syge af at spise det her, men de simpelthen bare fortærer det, sådan så at de fremmede viruser ikke går ind i kroppen og er til gene for kroppen og kroppens helt basale immunforsvar. På billedet ser man, hvordan forskellige, forskellige fremmede organismer kommer ind i kroppen, og de store lyserøde pletter er så de her bakterier, hvor T og B, det er de uspecifikke, der ligesom spiser dem og senere omdanner dem til selv at være en del af ens krop eller udskiller dem. Her ved det specifikke forsvar, der ser man, hvordan kroppen selv går ind og reagerer med det, og man ser, at de forskellige celler, der er i kroppen, og kroppens immunforsvar ligesom er specifikke om, hvad er det for nogle af de fremmede celler, man skal spise, for at de ikke går ind og påvirker. Der er en speciel celle, som bliver kaldt T-hjælpecellen, der går ind og er med til at bekæmpe den her fremmede virus, og når den så har bekæmpet den, så tilkalder den en anden celle, som er en B-celle, som også er en B-hjælpecelle, og den her celle bliver så påvirket af T-cellen og går ind og gør det samme som T-cellen. På den måde går det hurtigere for kroppen at nedbryde med det specifikke forsvar. Det var alt om kondylomer og hvordan de går ind og påvirker kroppen, og hvordan det ligesom helt